Undervejs på din akademiuddannelse skal du lave et projekt. Denne video hjælper dig til at gøre det systematisk. Når vi på vores arbejdsplads løber ind i et problem, er vi ofte hurtige til at finde en løsning. Hvis vi derimod løber ind i et problem og ikke kender årsagen til problemet, kan vi arbejde systematisk med det på et projekt på en akademiuddannelse. Vi leder altså ikke her efter løsningen, men årsagen til problemet, og vi arbejder systematisk med processen hele vejen igennem. For at arbejde systematisk med vores projekt, er der nogle særlige ingredienser, der skal til. Det ene er en tydelig problemstilling, som munder ud i en problemformulering. Derudover skal vi bruge noget teori, som vi kan bruge til vores analyse. Vi skal også bruge noget empiri, altså noget bid af virkeligheden eller noget data, som vi kan komme ind i vores projekt og analysere på. Selve analysen er et kapitel for sig. Efter analysen finder vi frem til en konklusion på symptomerne på vores problem. Vi løser altså ikke vores problem, men vi finder frem til årsagen, og det kan selvfølgelig anspore til en løsning. Når vi anvender systematikken med problemstilling, teori, empiri, analyse og konklusion i et projekt, betyder det, at vi starter med en indledning. Derefter skitserer vi problemet, gerne meget konkret med nogle praktiske eksempler, og det munder ud i en problemformulering, hvor vi stiller et tydeligt spørgsmål, som vi kan arbejde med i projektet. Næste del er metodeafsnittet, som består af en teoridel og en empiridel. Teoridelen forklarer ikke teorierne, men forklarer, hvorfor netop de teorier kan sige noget om den problemstilling, man gerne vil arbejde med. Man skal altså begrunde sit valg. Derudover består den af en empiridel, altså nogle data fra virkeligheden, som kan sige noget om den problemstilling, som vi gerne vil undersøge. Også vores empiri skal begrundes, altså hvorfor mener vi, at den empiri kan sige noget om den problemstilling. Når vi er færdige med metodeafsnittet, kommer vi til selve analysen. Metodeafsnittet tjente som en vejledning eller en skabelon eller en opskrift på, hvordan vi vil gennemføre analysen. Og her gennemfører vi det altså i praksis. Det vil sige, vi laver nogle interviews, vi udsender nogle spørgeskemaer, og så går vi i gang med at analysere. Efter analysen kommer konklusionen. Konklusionen skal svare på den problemformulering, som vi lavede i vores start af projektet. Og det er meget vigtigt, at der er sammenfald mellem de to. Og det er meget vigtigt, at man får svaret på alle de elementer af det spørgsmål, man har stillet i sin problemformulering. Man skal kunne læse hele projektet ved kun at læse problemformuleringen og konklusionen. Da vi nu har fundet frem til årsagen til problemet, kan vi lave en handleplan. Og handleplanen, det er altså her, hvor vi løser det problem, som vi har fundet en årsag til. Tak fordi du kiggede med.